Kim. Tak for sangen. Barbo Lomme er oprindeligt sunget af Linkin Park, kan jeg lige sige. Pernille, du skal ikke få mig startet. Jeg er rasende. Ja, det tror jeg. Blackman. Hvad siger du, Blackman? Ring til Soul Shock, find nok. Men når du går i omkvædet, så mister du mig på en eller anden måde. Den der helt råhed. Sejt. Og alle er vist enige om, at det her var en helt ny side af Barbo. Vil du gerne se, hvad Barbo ellers kan byde på, så skynd dig at finde mobilen frem. Skriv BAB og send din sms til 1212. Giv ham en stor hånd alle sammen. Barbo!